beviset for sinusrelationen. Og jeg vil lige starte med at skrive sinusrelationen op. Den lyder sinus til A divideret med side A er lige med sinus til B divideret med lille b er lige med sinus til C divideret med lille c. Og når jeg så skal til at bevise den, så skal jeg lave en trekant, som er en kortlig trekant, og så giver den navn. Store bogstav for vinkler, små bogstaver for sider. Og så for at kunne bruge min sinusrelation her, så skal jeg dele den korte trekant op i to retvinklede trekanter. Det gør jeg ved at tegne højden, som vi kalder for h, for højde. Og så vil jeg gerne regne h i to retvinklede trekanter. Og det gør jeg ved at først at finde ud af, hvordan jeg finder sinus til c. Og det gør jeg ved at sige sinus til c, altså lige med vores modstående kateter h, divideret med hypotenusen a. Og så fordi jeg gerne vil finde h, så skriver jeg den om, altså det kommer til at blive h er lige med sinus til c gange med a. Og det gør jeg også i den anden side, hvor jeg først siger sinus til a er lige med vores modstående kateter h divideret med hypotenusen c. Og det skriver jeg igen om, så det kommer til at hedde h er lige med sinus til c ganget sinus til a ganget med c. Og så fordi at begge dem her giver h, så kan jeg sætte dem lige med hinanden. Det kommer til at lyde c sinus til c ganget med a er lige med sinus til a ganget med c. Og så for at få den til at ligne min sinusrelation, så vil jeg dividere med c og a på begge sider af lighedstegnet, og så får jeg min sinusrelation. Så jeg kommer til at sige sinus til c, det er altså divideret med c på begge sider af lighedstegnet, så jeg kommer til at have sinus til c, og så siger vi lige med sinus til a, så dividerer a på begge sider af lighedstegnet, og så kommer vi til at have sinus til a. Og så ligner den det, vi har skrevet her på vores sinusrelation, bortset fra at sinus til c er flot sinus til a. Men det er ligegyldigt. Og så den her, man kan bruge det her i alle andre sider og vinkler i trekanten. Så det var beviset for sinusrelation.